بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nu er vi faktisk nået til selve surah, så vi er færdige med introduktionen, som vi har været i gang med de sidste 3 uger. Og inden vi går i gang med selve versene, assalamu alaikum. Inden vi går i gang med selve versene, så lad mig lige minde jer om en enkelt ting, jeg sagde helt tilbage i starten. Man skal ikke holde igen med spørgsmål. Den her idé med, at okay, nu har vi brugt lang tid på et vers eller et eller andet, så jeg må hellere lade være med at stille mit spørgsmål, for ellers tager det alt for lang tid. Det er ikke det, der er meningen med Koran. Koran skal læses for at blive fordøjet, for at blive forstået, sådan så den harmonerer med ens tanker, med ens følelser. Så man må ikke holde igen med et spørgsmål, hvis nu vi er i gang med at opklare noget, og man mener, okay, der er noget, der giver mening, der er noget, som jeg ikke helt er enig i, og man holder igen, så har man ikke realiseret det, som Allah subhanahu wa ta'ala forpligter os til, i det han siger, أَفَلَا يَتَدَبُّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Reflekterer de ikke over Koran, eller er der låse på deres hjerter? Så befalingen er, at vi skal reflektere over den, fordøje den, forstå den, og dermed også nå frem til en konklusion og være enig med den. Så hvis man holder igen med spørgsmålet, så har man ikke realiseret den forpligtelse relateret til tadabbur al-Quran. Nu har vi jo været igennem en historisk kontekst, der vil gøre, at man bedre kan forstå og relatere til de vers, som vi skal til at gå i gang med. Vi har været igennem Mekka-perioden, og vi har været igennem lidt af Medina-perioden, og vi nåede dertil, hvor vi snakkede om, at nu er der kommet en periode, hvor efter erobringerne, det begynder at blive nemt at være muslim. Og fordi det er blevet nemt at være muslim, det er blevet en trend, så er der mange, der er konverteret til islam, ikke på grund af overbevisning. Og de har ikke været igennem den kultivering, de andre har i Mekka-perioden. Og de er ikke lige så solide i deres iman. Og mange af dem har ovenikøbet taget islam til sig, fordi deres stamleder har taget islam til sig, og har tvunget alle stammedlemmerne til at tage islam til sig. Så iman-niveauet er faldet i Medina efter en lang periode, hvor der har været muslimer, der var dedikeret offringsvilje, der var helt oppe på toppen. Nu er der muslimer, der ikke er lige så dedikeret. Så kommer de her surah, al-Musabbahat og den første af dem al-Hadid, for at takle det her, for at hæve iman-niveauet op. Så vi skal forstå det ud fra den her kontekst. De her vers og de her surah, de skal forstås ud fra den her kontekst. De kommer til på et tidspunkt, hvor iman-niveauet er dalende i Medina-samfundet. Så lad os tage og starte fra de første vers. Kan I huske, hvad vi sagde omkring, at man ikke kan lave tadabbur, med mindre man har noget bestemt på plads? Kan I huske, hvad det var? Tafsir. Så vi skal starte med tafsir af det her vers, som vi skal nu til at gå i gang med. Det første vers. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, wa huwa al-azizul hakim. Se, lad mig starte med at spørge. Nu står der jo i den danske oversættelse, det her er primært det, der hedder oversættelsen fra hvad hedder den nu? Den klare Koran, som jeg har brugt. Men der er nogle steder, hvor det er lidt problematisk, de her oversættelse. Ligesom her, jeg har markeret lovpris. I virkeligheden, det er ikke det, verset siger. Så lad os starte med at tale om, hvad versets betydning er. Sabbaha. Hvem af jer kan fortælle mig, hvad ordet sabbaha betyder? Det er det første ord i verset. Sabbaha lillah. Det er det, som er blevet oversat til lovpris, som ikke er rigtig oversættelse. Hvad siger du? Nu er det lige meget, for jeg har sagt, det er ikke den rigtige oversættelse. Sabbaha på arabisk betyder tanzih. Når du erklærer, at noget er hævet over fejl eller mangler, alt det, der er kritisabelt. Så når du siger, eller når du laver tasbih på noget, så erklærer du, at det er hævet over det. I ved på arabisk, hvad hedder det, når man skal svømme? Hvad hedder det på arabisk, hvis man skal svømme? Yasbah. Fordi du er hævet over vandet. Så derfor hedder det yasbah. Det er den samme ordrod, og bliver brugt på samme måde i forskellige måder, når den bliver bøjet. Så sibaha, når du hæver dig over vandet, i modsætning til når du dykker, så er det sibaha fra ordet sabah. Og derfor Koran bruger det også rigtig tit for at erklære, at Allah er hævet over det, de påstår om ham. For eksempel, når verset siger, når der er nogen, der påstår noget om Allah,
så er der rigtig mange vers, der slutter med Subhanallah amma yaqulun. Det vil sige, at Allah er hævet over det, de påstår af mangler eller begrænsninger. Så selve ordet sabbaha betyder, at man erklærer noget, hvis man skal sige det på en måde, der giver mening på dansk. Sabbaha betyder, at man erklærer noget er perfekt. Det har ikke nogen mangler. Det har ikke nogen uperfekte eller forkerte beslutninger. Så at erklære noget er perfekt, det betyder, når man siger sabbaha. Det er det første, vi skal blive enige om. Så verset siger, alt i himlen og jorden erklærer, at Allah er perfekt. Det her er den oversættelse, der giver mening. Og det er den rigtige oversættelse. Men så er der en lille detalje for de arabisk kyndige blandt jer. Hvad er forskellen mellem at sige sabbaha Allah og sabbaha lillah? Fordi verset siger sabbaha lillah. Se her, hvis jeg skriver det op på tavlen, så I kan se, hvad forskellen er. سبح الله ما في السماوات إلا سبح لله ما في السماوات. Nogle af jer, der ved, hvad forskellen er? Sabbaha lillah, det er sabbaha, altså lovprisning til Allah. Hvad så den første? Sabbaha, det er lovprisning til Allah. Begge to betyder, at man laver lovprisning, ikke lovprisning, erklærer perfektionen af. Lad os blive om det. Begge to betyder, at du erklærer Allahs perfektion. Men hvad er forskellen mellem lillah og Allah? Der er en lille detalje, som er ekstremt vigtig her. Lillah er ikke for eller til Allah, men det er for Allahs skyld. Det er lam sababiyya. Med andre ord, hvis man skal oversætte det på en måde, der giver mening på dansk. Alt i himlen og jorden erklærer, at Allah er perfekt, ikke for deres egen vindings skyld, ikke fordi de mener, det er godt for dem, men fordi de ved, at Allah fortjener det. Det er det, det betyder. Så de erklærer oprigtigt, at Allah er perfekt, grundet deres bevidsthed om, at Allah fortjener det. Det er det, der ligger i det her lille bogstav, lillah. Ellers, sabbah Allah, det er at erklære Allah er perfekt. Men når du siger li, det vil sige for Allahs skyld, for Allah. Og det, at de gør det for Allah, de gør det ikke for sig selv. De gør det for Allahs skyld. Og at gøre det for Allahs skyld, det vil sige, at de ved, at Allah fortjener den her erklæring om hans perfektion. Okay, så indtil videre står der, alt i himlen og jorden at erklære, at Allah er perfekt, fordi de er overbevist om det, fordi de oprigtigt mener det, fordi han fortjener det. Okay, når vi nu ved, at det er det, der står, så bliver vi nødt til at spørge os selv det vigtigste spørgsmål i forbindelse med tadabbur. Hvorfor Allah subhanahu wa ta'ala ønsker, at vi skal vide, at alt i himlen og jorden erklærer, at han er perfekt? Hvad er formålet med det? Vi må ikke bare løbe over sådan et vers og så sige, nej, okay, Allah fortæller os, at alt erklærer, at han er perfekt. Jamen, de her vers er retledning for os. De er til for, at vi skal forstå noget. Hvad er det så, Allah ønsker, at vi skal forstå, når han fortæller os, at alt i himlen og jorden erklærer hans perfektion? Her skal I tænke på noget bestemt. På arabisk der er noget, der hedder kinaya. Kinaya betyder det, man siger, uden at sige det. Lad mig give et eksempel. Hvis jeg sidder ude på altanen sammen med min datter, og det er rigtig varmt, og jeg siger til min datter, jeg er simpelthen så tørstig. Jeg har sagt, jeg er tørstig. Hvad er det, jeg ikke har sagt, som ligger implicit i det, jeg siger? Men hente noget vand til mig, præcis. Min ældste datter, hun er rigtig skarp, så hun vil forstå det, hun vil rejse sig op og hente et glas vand til mig med det samme. Min anden ældste, hun er også rigtig skarp, men hun er flabet. Hun vil bare sidde og sige, ja, det er også. Og så hun vil bare sidde og kigge på mig og sidde der og blive rigtig irriteret. Min yngste, hun er også skarp, hun forstår kinaya, men hun er flabet. Så hun vil bare sige, ja, jeg er også tørstig, kan du ikke lige hente noget vand til os begge to? 3 grader. Alle forstår kinaya, resultaterne er bare vidt forskellige. Her Allah bruger kinaya. Forestil jer nu, at jeg siger til jer, hey, alle dem derude siger, at jeg er rigtig skarp. Hvad har jeg så sagt til jer, som ikke er blevet sagt eksplicit? Hvad? Ja, jeg siger, at jeg er skarp, men hvad siger jeg så til jer? Hey, prøv lige at høre, alle dem derude, de siger, at jeg har ret.
Hvad forventer jeg så af jer? At I også mener, at jeg har ret. Allah siger til jer her, alt i himlen og jorden, fat det nu, alt i himlen og jorden erklærer min perfektion. Hvad siger han så til jer? I burde indse det. Hvorfor siger han så ikke bare direkte, I skal lave tasbih, I skal erklære, at jeg er perfekt? Hvorfor siger han ikke bare direkte, du skal lave tasbih? Det er der jo andre vers, surer, der gør. Surat al-A'la, sabbaha lillahi, eller verset starter med at sige, sabbih ismi rabbika al-A'la. Erklær perfektionen af din ophøjede Herre. Her Allah siger ikke erklær. Allah kommer og siger, alt andet i himlen og jorden har erklæret oprigtigt, at jeg er perfekt. Hvorfor? Det ligger implicit, at vi skal også gøre det. Yani, hvorfor er du ikke gået i gang? Alle de andre, de har gjort det. Så det er det første, du burde forstå ud af det. Det er, hvorfor er du ikke i gang? Hvad mere? Ja. Præcis, når du pointerer, at alle andre gør det, og alle andre gør det oprigtigt, inderligt, for Allahs skyld, jamen burde I så ikke, som har en tænkende hjerne? Altså Allah fortæller jer, at stenene gør det. Sten, bjerg, skyer, som ikke er tænkende væsener, som Allah ikke har givet en forstand og evnen til at tænke og reflektere og at nå frem til nogle konklusioner. Og nu taler Allah til den, han har givet evnen til at reflektere og tænke og nå frem til konklusioner. Han siger til os, alt andet er nået frem til den konklusion, at Allah er perfekt. Så hvorfor ligger det i fortid? Sabbaha. De har allerede været i gang. Hvad burde de sige jer? Det er ikke sådan, at de skal til at lave tasbih. De er allerede i gang, og har været i gang længe. Kender I ikke det der sense of emergency, man bruger i reklamebureauer? Det er snart udsolgt. Der er ikke flere pladser tilbage. Alle har været i gang med at lave tasbih. Kom nu på banen. Det er jeres tur. Det er nu. Alle har allerede været i gang. Vi ved, at universet er 13,8 milliarder år gammel, ifølge beregningerne. Og de har allerede været i gang med at lave tasbih. Hvornår var det, du blev født i forhold til 13,8 milliarder år siden? Hvor gammel er du? 30, 40, 50? De har været i gang i 13,8 milliarder år, siger Allah subhanahu wa ta'ala. Kan I se, så det er altså lidt bagud, ikke? Men der ligger også en meget vigtig vinkel i det, som ingen her har nævnt indtil videre. Hvis de er nået frem til den konklusion, at Allah er perfekt, jeg burde tænke, okay, hvad er så beviserne for, at Allah er perfekt? Især for os, der bor i den her verden lige nu. Der er flere ting, der burde være en del af vores refleksion, når vi læser sådan et vers. Det første er, vi befinder os i sådan en tidspunkt, eller sådan en æra i menneskehedens historie, hvor I ved, videnskaben er blevet altdominerende. Hvis det ikke kan bekræftes videnskabeligt, så gider vi ikke at tage det til os. Altså, du påstår, at sten erklærer Allahs perfektion. Come on. Har du noget videnskabelig dokumentation på det? Er det noget, der kan måles? Er det noget, der kan bevises på en eller anden måde? Påstand om, at hvis ikke det kan måles, hvis ikke det kan bevises gennem videnskabelig dokumentation, så er det tåbeligt. Så det første, vi burde tænke som muslimer, der befinder sig sådan en ære her, det er, hvad er beviserne? Yani, Koran siger det, yes. Men lige nu befinder os i et tidspunkt, hvor folk, hvis ikke det er videnskabeligt dokumenteret, så vil de ikke acceptere det. Det første, man burde sige til sig selv, manglende bevis, er det et bevis på det modsatte? Med andre ord, hvis jeg ikke har et bevis på, at du har en telefon i lommen, er det så et bevis på, at du ikke har en telefon i lommen? Nej, vel? Nej. Så at der mangler videnskabelig dokumentation er ikke et bevis på, at det ikke er sandt. Det er det første. Det andet er, vi taler om en erklæring, som i virkeligheden er en slags tanke. Det er ikke sådan, at de render rundt og råber det. Det er ikke det, der menes. Ligesom Allah subhanahu wa ta'ala siger i et andet vers, at når de erklærer det, vi har ikke mulighed for at opfatte det. Det siger Allah subhanahu wa ta'ala i andre vers i Koran, om at deres erklæring er ikke noget, der kan opfattes af mennesker. Når den ikke kan opfattes af mennesker,
Det vil sige, det er ikke sådan en råben, det er ikke sådan en skrin, noget vi kan høre med vores ører. Men det er en erklæring, som ikke er mulig for os at registrere gennem vores sanser. Jamen, spørgsmålet er, når videnskaben ikke engang kan bekræfte, at jeg kan sidde her og tænke, Allah er perfekt, uden at sige det. Hvordan i alverden skal videnskaben så kunne dokumentere det her? Videnskaben er rigtig god, når det handler om materielle realiteter. Er vi ikke enige om det? Så man kan lave eksperimenter, og man kan måle ting og sager, og man kan tage det med i et laboratorium og lave test på det og eksperimentere, og så kan man nå frem til nogle konklusioner. Når videnskaben ikke engang kan bruges til at dokumentere, at jeg, som er lige her og lige nu, og kan ses og høres, at jeg sidder og tænker, subhanallah. Hvis ikke jeg siger det, videnskaben kan ikke dokumentere det. Er det rigtigt? Hvordan i alverden skal videnskaben så bruges til det her? En anden ting, man også burde skal have med i betragtning, det er, videnskilder er mange. Det er ikke sådan, at vi kun har videnskaben som en videnskilde. Viden, når det handler om videnskaben, den er god til at give os en masse oplysninger om materie. Men videnskaben er uduelig, når det handler om immaterielle ting og sager. For eksempel følelser. Videnskaben kan ikke bekræfte, at der er noget, der hedder en følelse, fordi den er immateriel. Videnskaben kan ikke tage noget, der hedder en følelse med et laboratorium og lave test på det. Man kan registrere ting, som man forklarer med, der er en vredsfølelse, der har ført til det her udbrud. Men det er ikke sådan, at det er videnskaben, der har taget følelsen ind i et laboratorium og testet det og nået frem til, at der har vi en følelse. Hvorimod vi kan nå frem til, at der er en følelse med vores egne øjne. Det vil sige, en af de kilder, vi har, det er vores egen sanser, som er en anden kilde og en anden reference end videnskaben. Og nu har vi Koranen. Koranen kan bekræftes som værende absolut et mirakel, der ikke er et menneskeprodukt. Det vil sige, det er også en videnskab. Det er også en videnskilde. Og den er rigtig god ovenikøbet til at fortælle os om immaterielle realiteter. Modsætning til videnskaben. Hvorfor er den god til at fortælle om immaterielle realiteter? Fordi den, der har forsynet os med den, er Allah, den alvidende. Så det vil sige, at vi har flere videnskilder, og når vi kan bekræfte, at det her det er en videnskabskilde, som er stærk i sin validering, i sin bevisførelse, at den kommer fra Allah, så er det også en videnskabskilde, eller en videnskilde, vi kan bruge, ligesom vi kan bruge videnskaben. Kan I se det? Ergo, når Koran kommer og fortæller mig, at de her sten, de her skyer, og alt hvad der er i universet, det jeg kan se og det jeg kan se, alt som erklærer Allahs perfektion, jeg tror på det. Er I med på det? Okay. Jeg fortsætter. Hvis ikke I har spørgsmål, så fortsætter jeg. Og hvis ikke I stiller spørgsmål, så ved jeg ikke, om I er enige eller ej. Det er kun, hvis I vil have det uddybet, at jeg kan uddybe det. Drej. Ja, værsgo. Sabbaha. Erklær perfektionen af Allah. Fordi det er jo en ret stor ændring i forhold til den engelske siger glorifies. Ja. Det vil sige, det er jo en aktiv handling. Yes. Det er jo ikke bare, at han er perfekt, men det er jo en fortælling af, hvad vi gør. Altså det er jo, at vi perfekt, altså identificerer Allah subhanahu wa ta'ala, eller altså hvis man skulle oversætte fra glorifies til dansk. Så det er jo, jeg tror bare, at man godt kan misforstå det lidt i forhold til, at han er perfekt. Det er jo, at det er jo ikke bare, at han er perfekt, det er jo den aktive handling, vi gør for at perfektionere. Prøv at se. Hvis du går til den danske ordbog og slår op i Surat al-Mudaththir, vers nummer 4, siger, وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ. Kig på oversættelsen, så står der lovpris din her. Når du går over til Surat al-Hadid, der står Sabbaha lillahi, så står der også lovpris din her. Der giver det mening. Rabbaka fakabbir og sabbih betyder begge to lovpris. Når du går over til den danske ordbog og tjekker, hvad betyder lovpris? Det betyder påskøn. Når du bare erklærer, at noget er godt. Det er det lovpris er. Når du går til de arabiske værker og kigger på, hvad betyder ordet tasbih? Tasbih betyder tanzih. Tanzih, det vil sige, at du renser noget fra noget, som ikke hører til det. Og når du så kigger på, hvad er det, der så ligger i selve ordet, og når du kigger på alle vers, hvor ordet tasbih dukker op, så er det tydeligt, at Allah bruger ordet tasbih på den her måde, at han er hævet over, hvad man påstår om ham, er ikke perfekt ting at sige. For eksempel, når der er nogen, der påstår, at han har en partner. Den naturlige reaktion hver gang det her påstås i Koran, det er, Subhanallahi amma yaqulun. Din herre er hævet over, hvad de påstår. At han skulle have nogen, der er på lige fod med ham. Ja.
At han skulle have en partner, nogen han kan dele æren af at have skabt universet med. Så brugen af ordet tasbih i Koranen betyder klart og tydeligt, at du skal erklære, at Allah er hævet over alt, hvad man kan forestille sig af mangler eller fejl eller imperfektioner, som påstår som ham. Her verset siger, Sabbaha lillahi ma fi samawat. Hvem er det, der laver tasbih? Det er alt, hvad der er i himlen, og alt, hvad der er i jorden. Så de er i gang med at lave tasbih. Derfor siger jeg, oversættelsen, hvis den skal være rigtig, det er ikke, at de lovpriser, men at de erklærer, at Allah er hævet over alle mangler og fejl og imperfektion. Det vil sige, hvis man skal oversætte det på en måde, der giver mening på dansk, alt i himlen og jorden erklærer, at Allah er perfekt. Giver det mening? Så det er derfor, jeg siger, problemet er også mange af de her oversættelser, det er ikke sådan et sprog, som folk bruger til hverdagen, og det gør, at det er svært at vide, hvad det er, der ligger i det. Selv når du siger lovpris, hvor tit bruger du ordet lovpris på dansk, når du taler med folk? Aldrig. Kom hed, jeg skal lovprise dem, fru. Det er ikke noget, man går rundt og bruger, ikke? Og mange af de her oversættelser er problematiske, fordi de giver ikke folk en rigtig forståelse af, hvad det der ligger i det. Ligesom jeg sagde, kabbir og sabbih på dansk bliver oversat til lovpris. Kabbir er mægtiggør. Det vil sige erklære, at Allah er hævet over alt det, der eksisterer af referencer. Han er mægtigere. Han er den, jeg vil referere tilbage til i alt stort og småt. Det er det, der ligger i mægtiggør. Gør ham mægtigere end din lyster, gør ham mægtigere end din chef på arbejde, gør ham mægtigere end alt muligt andet. Det vil sige, anerkend kun hans autoritet. Sabbih er noget andet. Sabbih, det vil sige, at du skal erklære, at han er hævet over alle mangler og fejl. Giver det mening? Okay. Så derfor den rigtige forståelse vil være, at alt i himlen og jorden erklærer, at han er hævet over alle mangler og fejl og imperfektioner. Og hvis du skal gøre det simpelt, alt i himlen og jorden erklærer, at Allah er perfekt. Det er den rigtige forståelse. Okay. Er der flere spørgsmål? Ja, værsgo. Forstod det, du sagde med bevis og sådan? Bevis. Jani, hvad er det mest naturlige? Nu, hvis du går over til en ikke-muslim og siger til ham, vidste du, at Koran siger, at himlen og jorden erklærer, at Allah er perfekt? Og sten og bjerg. Hvad vil han sige til dig? Hvordan kan du tro på det? Som en, der sidder nu og laver tadabbur, i den tid, vi befinder os i, burde vi ikke reflektere over, hvorfor er der nogen, der ikke vil acceptere den her påstand, men vi muslimer accepterer det? Fordi verset indikerer, at alle andre gør det oprigtigt. Og hvad var det, vi sagde? Det er en tale til os indirekte. Så når Allah siger til dig, prøv at høre, alt andet erklærer oprigtigt, at Allah er perfekt, så forventes det også, at du gør det oprigtigt. Ja, yani, der ligger flere ting i den her lille bogstav, der hedder lam. At de erklærer Allahs perfektion for hans skyld, fordi han fortjener det. Ikke fordi de gør det for sig selv. Det, der ligger i det først og fremmest, at du skal også gøre det oprigtigt. Hvad er det mest naturlige, når du ønsker at gøre det oprigtigt i den tid, vi lever i? Du tænker på, okay, der er nogen, der ikke vil acceptere, at det kommer fra Koranen, det her. De accepterer ikke den her påstand om, at ting rundt omkring os erklærer Allahs perfektion. Men så skal du tænke på, er Koranen en reference, jeg kan tage viden fra, når det gælder det her? Skal det absolut være videnskabeligt dokumenteret? Og når du overvejer det, nej. Videnskaben er et godt værktøj, når det handler om materielle ting og sager. Men vi taler om en immateriel realitet. Videnskaben kan ikke bruges til at bekræfte, om jeg sidder og laver tasbih. Hvordan skal den så kunne bruges til at bekræfte alt, hvad der eksisterer af universet, af ting og væsener, om de laver tasbih eller ej? Plus, Koran er en kilde, der er højere i niveauet end videnskaben. Videnskaben trods alt har givet os en masse teorier, der efterhånden er blevet lavet om på. Er det ikke rigtigt? Videnskaben er ikke perfekt. Den bliver udviklet konstant. Ergo, nogle af de ting, som påstås i dag at være absolut videnskabeligt dokumenteret, der kan gå 2-3 år, så er der kommet en ny teori, der gør, at det bliver annulleret. Sådan har det været med tidligere videnskabeligt dokumenterede teorier. Er det ikke rigtigt? Koran kommer fra en, der er perfekt. Det er det, vi siger. Koran er et mirakel, vi kan dokumentere, at den kommer fra Allah subhanahu wa ta'ala. Ergo, det, der kommer herfra, er ikke en teori, er ikke en analyse, en menneskelig vurdering af nogle fakta, som bliver fremlagt som værende et videnskabeligt bevis. Nej, det her, det kommer fra den alverdens herre, den alvidende. Og derfor er det naturligt, at jeg tager imod sådan en oplysning om, at alt erklærer Allahs perfektion fra den. Fordi for mig, den er en kildes, eller en videnskilde, der er højere i niveauet end videnskaben. Okay. En anden ting, der ligger i det, at Allah ønsker, at vi skal vide, at alt erklærer... Du har et spørgsmål. Ja, værsgo. Det var, fordi jeg også har set en
effekt i deres celler. I deres celler, ja. Det er rigtigt. Det er selvfølgelig ikke noget, der kan bekræftes, om det er det, der tales om. Men du kan ikke udelukke, at selvceller, du kan ikke udelukke, at selvceller i vores kroppe, om vi er muslimer eller ikke muslimer, i virkeligheden erklærer Allahs perfektion. Så verset indikerer jo, når den siger, ma fis samawat, alt hvad der er i himlene og jorden, det kan indbefatte celler. Ikke kun nødvendigvis kun væsener, hele væsener, men også celler for den sags skyld. Men det, der er vigtigt, det er, hvad vedrører os nu? Når Allah fortæller os, at de gør det oprigtigt, så er det fordi, at han ønsker, at vi skal gøre det oprigtigt. Ja? Og for at kunne nå frem til en oprigtig anerkendelse af Allahs perfektion, så skal vi vurdere Koran i sig selv som en reference. Er Koran absolut en reference, jeg kan tage viden fra, eller ej? Eller skal jeg ikke erklære Allahs perfektion oprigtigt? Kan I se det? Der bliver mig spørge jer. Hvorfor kunne verset ikke have været, at de erklærer, at Allah fortjener taknemmelighed? Hvorfor netop erklære Allahs perfektion? Tænk på konteksten, som vi snakkede om især sidst. Hvem er det, den taler til versene nu? Hvad var formålet med Surat al-Hadid? Og ud fra det kan I så nå frem til, hvorfor Allah netop siger, at de laver tasbih og ikke erklærer taknemmelighed, for eksempel. Der er andre vers, der snakker om, at Allah fortjener taknemmelighed. Her kommer versene og snakker om tasbih. Hvem var målgruppen? Hvem var den, som den ønskede at adressere? Det var for de muslimer, hvor islam er nemt. Yes. Som vaklede i Brasilien. Præcis. Overvej det lige en gang. De nye muslimer, der er kommet til, de er kommet til i gode tider. Ja. Nogle erobringer har allerede fundet sted, og der er kommet krigsbytte tilbage til Medina. Så den økonomiske tilstand er blevet bedre. Og det man sagde om Muhammad, han var ekstremt gavmild, når han delte krigsbytte. Så mange af de her muslimer har fået økonomisk bedre vilkår nu. Og derfor er der også en del, der bliver fristet til at blive muslimer. Fordi der er altså gode tider. Det er dem, som Allah ønsker at adressere. Hvorfor skal han sige til dem, I skal være taknemmelige? De har ikke et problem med at være taknemmelige, når der er gode tider. Deres problem består i hvad? Det består i netop, når der er dårlige tider, eller når der forventes af dem, at de skal ofre for Allahs sag. Når de får at vide, at der er jihad, og I skal til jihad, det er der, hvor problemet opstår. Når de får at vide, at de skal spendere, det er der, hvor problemet opstår. Lige så snart islam bliver omkostningsfuld for dem. Forestil jer nu de der nye muslimer, der er kommet til, fordi deres stam overhovedet har sagt til dem, at I skal blive muslimer. Lige så snart de får at vide, hey, du skal altså med på slagmarken. Hvad? Det var ikke det, jeg skrev under på. Det var bare fordi, at min overordnede sagde, at jeg skulle blive muslim. Hvad? Skal jeg også betale zakat oven i købet? Det var ikke planen. Jeg har fået at vide, at der er gode renima her, der er god krigsbytte. Kan I se det? For dem her hjælper det ikke, at du siger til dem, at du skal være taknemmelig over for Allah. Det er ikke et problem med at være taknemmelig, når det er gode tider. Men når der er krav om, at de skal yde, så kommer protesterne. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala et andet vers for en anden surah. Han beskriver de her mennesker ved at sige, for eksempel, سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ. Dem, der svigter, altså i forbindelse med slagmarken. Der var et slag, og der var en del af de her, der ikke ville med på slagmarken. Da profeten a.s.w. var tilbage igen fra slagmarken, og de havde vundet, så kommer det her vers til profeten a.s.w. Så siger Allah til Muhammad, سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ. Dem, der svigtede, vil sige til dig, شَغَلَتْنَا أَمْوَالُنَا وَأَهْلُنَا. Vores familier og vores erhverv og forretninger beskæftigede os, og Allahs sendebud. Desværre, vi kunne ikke komme med. Vi var meget beskæftiget med vores familier og med vores erhverv. يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. De siger med deres tunger, hvad der ikke ligger i deres hjerter. Hvad er det, der ligger i deres hjerter? Manglende vilje til at ofre sig, når islams lov har nogle omkostninger. Med andre ord. Et andet vers, Allah subhanahu wa ta'ala beskriver nogle af de her muslimer, så siger han, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. Nogle mennesker vil tilbede Allah lige ved kanten, lige ved grøftens kant. Det vil sige, lige dertil, hvor de kan acceptere, at det her det er i orden. Så siger verset, så fortsætter verset. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Hvis han bliver ramt af noget godt, så er han glad. Så er han tryg. For eksempel krigsbytte, der skal deles. Det er dejligt, det er ikke noget problem. Men så fortsætter verset.
وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةً انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. Og hvis han bliver ramt af en fitna, en test, så vil han falde om på sit ansigt. Prøv at forestille jer nu, den der type muslim, når han har det godt, hans helbred er godt, økonomien er i orden, alhamdulillah, jeg har ikke noget problem, det er dejligt at være muslim. Lige så snart der er en test, nu bliver han ramt af en sygdom. Hvorfor skal Allah gøre det her mod mig? Hvorfor skal det være mod min familie? Hvorfor er vi blevet udsat for det her? Hvad har vi gjort? Kender I den der type muslim, der protesterer og erklærer utilfredshed med enten en regel for Allah eller en qada for Allah? Lige så snart situationen er hård, så er man ikke lige pludselig villig til at underkaste sig Allah subhanahu wa ta'alas vilje. Er I med på det? Okay. For den type person, skal du sige til ham, du skal sige alhamdulillah, når han inderst inde i, han er ikke tilfreds med enten en qada, eller han er ikke tilfreds med en hukum. Hjælper det, at vedkommende siger alhamdulillah? At du siger til ham, du skal sige alhamdulillah? Hjælper ikke. I bedste fald, sådan en type muslim, hvis han siger alhamdulillah, så er det modvilligt. Det er ikke oprigtigt, som verset siger, vi skal gøre. I værste fald, så vil han finde en fatwa, der kan gøre, at han sniger sig udenom den hukum, han ikke kan lide. Eller han vil begynde at protestere imod den qada, der har ramt ham. Kan I se det? Derfor versets budskab er, og nu skal I høre godt efter. Når Allah siger, at alt erklærer hans perfektion, til dem, der nogle gange kan være utilfreds med hans dom eller med hans qada, det der ligger i det, og det er det, der er vigtigst i forbindelse med, med det her vers, eller den her ayah, det er, at vi forstår, at når Allah har fastlagt noget, om det er en hukum, eller en qada, I ved, hvad qada er. Qada, for eksempel en naturkatastrofe, der rammer os. Noget, der er fastlagt af Allah. Eller en hukum, en regel, der er fastlagt af Allah. Når Allah har fastlagt noget, når Allah har bestemt noget, hans dom er perfekt, ligesom han er perfekt. Så hvis der er en hukum, vi ikke kan lide, fordi den har nogle omkostninger, i praksis, så siger vi til os selv, den her hukum er ikke perfekt, det vil sige, at Allah er ikke perfekt. Hvorfor skal jeg til jihad og spendere penge? Jeg risikerer at dø. Hvorfor skal jeg give ud af mine egne penge til de fattige? Så skal jeg give mindre til mine egne børn. Hvorfor skal jeg blive ramt af en sygdom? Allah subhanahu wa ta'ala har givet mig noget, jeg ikke fortjener. Kan I ikke høre, at alle de her typer protester er i virkeligheden en erklæring på, at Allahs dom ikke er perfekt? Kan I se det? Så årsagen, og det er det, vi skal faktisk prøve at forstå, årsagen til, at mange muslimer ikke overholder en hukum shara'i, ikke overholder en islamisk lov, det er faktisk, de ikke er overbevist om, at den her hukum shara'i er perfekt. Når de kan se en omkostning forbundet med den, når de kan se, at det fører en skade for dem. For eksempel, hvis du får at vide, at hvis du skal lave salat al-jum'ah, så bliver du fyret på arbejde. Nu spørgsmålet. Er det her en hukum shara'i, der er perfekt for dig nu? Allah har fastlagt det. Hvis du begynder at snige dig udenom salat al-jum'ah, så har du faktisk, uanset om du erklærer det eller ikke erklærer det, så har du faktisk indrømmet, at Allahs dom ikke er perfekt. Nu prøver du at finde på noget andet end Allahs dom. Nu finder du på en løsning, der er ud over det, som Allah har fastlagt for dig. Altså uanset om du kommer ud og siger, at jeg mener ikke, at den her dom er perfekt eller ej. I praksis, når du vælger at gøre noget andet, fordi du prøver at undgå konsekvenserne, jamen, vidste Allah ikke, at der vil være de her typer konsekvenser? Da han sagde til muslimerne, at de skulle på slagmarken og lave jihad, vidste han ikke, at der vil komme en dag, der hedder Uhud-slaget, hvor 70 af sahaba vil dø. Men han sagde stadig, at de skulle ud på jihad. Og han udvalgte 70 af dem, der skulle være shuhada. Så hvis du protesterer over, at du måske mister arbejde, og siger, at jeg vil ikke overholde den her hukum, jeg vil prøve at snige mig udenom, jamen du siger til mig, at Allah der ved, at det her er konsekvensen af, at du overholder den her hukum. Og Allah har valgt alligevel, at du skal overholde den her hukum, om at du skal til fredagsbøn. Så siger du faktisk, at du mener, at den her hukum ikke er perfekt. Kan I se, hvad jeg mener? Så når Allah siger til de her mennesker, der har et problem med at overholde de islamiske ahkam, der har en omkostning, som jihad, så siger han til dem, indse, at min hukum, ligesom mig, er perfekt.
Ja, jeg kender konsekvenserne. Jeg ved, der er risiko for, at I dør på slagmarken. Jeg ved, der er risiko for, at I kommer til skade. Jeg ved, hvad I render rundt og frygter af konsekvenser. Men ved, at alt andet har erklæret jer perfekt. Og I nu står og tøver med, om den dom, jeg sender til jer, er perfekt eller ej. Kan I se, at det ligger implicit i det her vers? Fordi dem, der blev tiltalt, var folk, der havde problem med at overholde en bestemt specifik hukum, jihad. Det er det, som mange af de her vers i Musabbahat taler om. 2 ting. Jihad og at give ud for Allahs sag. Så når Allah starter med at sige til dem, indse, at alt andet har indset, at jeg er perfekt. Hvorfor? Fordi at Allah vidste, at grunden til, at de ikke vil acceptere Allahs dom, fordi de har et problem med at indse, at Allahs dom er perfekt. Er I med på det? Nej. Et spørgsmål. Prøv at se. Er det ikke rigtigt, at mange af de psykiske komplikationer, der eksisterer den dag i dag, har noget at gøre med, at folk render rundt og har et problem, som de ikke kan se en mening med? For eksempel forældre, der har mistet deres børn i en ulykke. Så hører man tit, at de søger psykologhjælp. Er det rigtigt? Eller nogen, der har mistet forældre, de søger psykologhjælp. Folk, der bliver ramt af en eller anden sygdom, de søger psykologhjælp. Mange af de her mennesker, der søger psykologhjælp, det skyldes, at de har været udsat for en hændelse, de ikke kan se en mening med. Er det ikke rigtigt? طيب. Hvis man er den muslim, der er overbevist om, at al-qada er for Allah, og al-qada er perfekt, er det så ikke naturligt, at man bliver beskyttet mod den her tilstand, hvor man har brug for krisehjælp og psykologhjælp? Hvis du er overbevist om, at Allah er den, der giver og tager liv, og han har valgt at tage din mors liv eller din børns liv, det gør ondt på dig. Der er ingen tvivl om det. Det er ikke fordi, vi bliver til robotter, når vi anerkender, at Allahs dom er perfekt. Muhammad, da han mistede sin søn Ibrahim, han græd. Og da han blev spurgt til det, så sagde han, hjertet fyldes af sorg, og øjnene fyldes med tår. Men vi siger ikke andet end det, der behager Allah. Så du bliver ked af det. Men du har lettere ved at acceptere den qada, fordi du ved, der er en skaber, der er perfekt, og han ved, hvad der er bedst for mig i det her tilfælde. Kender I historien om Khadr i surat al-Kahf? I kender den alle sammen? Er nogen, der ikke kender den? Okay. Khadrs historie gik ud på, lad mig fortælle så hurtigt, hvad den går ud på. Khadrs historie går ud på Musa, også for dem, der kender historien. Lad mig fortælle jer om nogle detaljer i den, der måske også kan være interessant. Prøv at se. Muhammad fortæller os, at Musa holdt en dag en maw'idha, en tal til sit folk, Bani Israel. Og en af dem, der var til stede, rejser sig op og siger til Musa, er du den person, der har allermest viden på den her planet, på den her jord? Og Musa siger ja. Musa siger ja, fordi han tror jo, han er oprigtigt den, der får wahi fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så selvfølgelig det er naturligt, at han er den, der har mest viden. Han får viden fra den, der kender alt. Så bliver han i ret sat af Allah subhanahu wa ta'ala. Han får at vide, det passer ikke. Der er ingen, der har mere viden end dig. Så Musa beder Allah subhanahu wa ta'ala om at møde den her mand og lære fra ham. Og Allah fortæller Musa, hvor han skal møde den her mand. Og versene fortæller os, at han rejser en lang rejse for at mødes med den her mand, og han endelig mødes med ham, og spørger ham, om han ikke kan følges med ham og tage ved lære af ham. Manden stiller et krav. Han siger til ham, du vil ikke kunne klare det. Hvis du skal følges med mig, du vil ikke kunne klare det. Musa lover, jeg skal nok gøre alt for at kunne klare det her. Så siger han til ham, jeg har et krav til Musa. Mit krav er, at du ikke skal stille spørgsmål og betvivle det, jeg gør. Musa accepterer kravet, så siger manden, fint, nu rejser vi. Vi rejser sammen, og så kan du starte med at lære. Det første, de gør, det er, at de finder en mand, der har en båd, de skal sejle over på den anden side af noget hav, og de finder en mand, der giver dem et lift ombord på sin båd. Manden, han gør det frivilligt, gratis oven i købet. De hopper ombord på den her båd, og de er i gang med at sejle. Her kommer der en meget smuk detalje. Manden siger til Musa, der kommer en fugl, som nipper til noget vand og stiller sig lige ved kanten af båden. Så siger den her mand til Musa, kan du se den her fugl? Musa siger ja. Så siger han, så du det vand, den fik fra ud fra havet? Så siger han ja. Så siger han, Allah har givet dig noget viden, som jeg ikke har fået. Og han har givet mig noget viden,
som du ikke har fået. Men din viden og min viden til sammen er mindre end i de par dråber, som den her fugl har taget fra det hav. Det hav og de dråber er ligesom, eller de her dråber er ligesom vores viden i forhold til Allahs viden. Et par dråber fra havet. Det her, det skal I lige holde i baghovedet, mens vi hører resten af historien. Nu sejler de. Mens de sejler, så ser Musa, at den her mand, han begynder at lave et hul i skibet. I forestiller jer nu en mand med en retfærdighedssans som Musa. Vi ved, at han har tidligere dræbt en mand, fordi at, han slog en anden mand. Han rejste op, kunne holde ud og se på det. Så slog han den, der slog manden, og han dræbte ham. Forestil jer en mand med hans retfærdighedssans. Han har fået et gratis lift ombord på den her båd. Af en mand, han skal blive undervist af, som Allah har fortalt ham, han er en god mand, du skal lære fra ham. Og nu sidder han og ser, at han er i gang med at lave et hul i en båd på den her mand, der har givet dem et gratis lift. Det mest naturlige er, at han går i udbrud og siger til ham, hvad laver du? Hvorfor? Og det gør Musa. Så siger han til ham, sagde jeg ikke til dig, at du ikke skal betvivle det, jeg sagde? Så siger han, undskyld, tilgiv mig. Jeg skal nok lade være. De rejser videre. Han har lavet hul i skibet, og de er kommet ud af det her skib, og de er på vej ud til en lille by. I byen finder de en lille dreng. Manden tager fat i den her dreng og dræber ham. Hvad gør Musa med hans retfærdighedssans? Dræber du en ung mand uden en grund? Han kunne ikke finde sig i det. Han kunne ikke lide det. Igen, manden siger til ham, sagde jeg ikke til dig, du vil ikke kunne holde det ud. Så siger han, undskyld, tilgiv mig. Jeg kommer ikke til at gøre det igen. Hvis jeg gør det, så er du din fuld ret til ikke længere vil have mig som en elev. Fint, de fortsætter. De kommer til den tredje by nu. Og i den her by spørger de folk, om der er nogen af dem, der vil give dem en husly, eller give dem mad. Alle er afvisende. På vej ud af byen, så ser den her mand en væg, der er ved at vælte. Og så begynder han bare at reparere den her væg. Der Musa undrer sig. Der var ikke nogen, der vil give os mad. Der er ikke nogen, der vil give os husly. Hvorfor reparerer du væggen på en bygning, der er ved at kollapse? Så siger han til ham, kunne du så ikke i det mindste bare have krævet noget penge for det? Så siger manden til Musa, nu er det nok. Nu skal det svære. Men inden vi skilles ad, nu skal du høre, hvorfor jeg gjorde det, jeg gjorde. Hvad angår skibet, jeg lavede hul i det, fordi der er en konge i området, og han skal snart drage ud i krig. For at gøre sig klar til den her krig, så vil han tage alle de skibe, der er i området. Når han kommer til den her mand, der gav os et lift med hans båd, så vil han se, der er et hul i den, og så vil han sige, at den kan ikke bruge til noget, så vil han fortsætte udenom den her båd. Så jeg har beskyttet mandens båd ved at lave hul i den. Han kan reparere den, og så kan han fortsætte med at lave sin sejlads og tjene til sin hverdag. Hvad angår det barn, jeg har dræbt, så skyldes det, at det her barn vil være forfærdelig mod sine forældre, og Allah ønsker at erstatte det her barn med et barn, der er mere gudfrygtigt for dem, så jeg har fået taget hans liv, så de kan få et andet barn, der tager sig af dem, når de bliver ældre. Den væg jeg reparerede, så var det fordi, at der er 2 forældreløse børn, der bor inde i det hus. Dem, der passer på dem, er nogle onde mennesker. Og deres forældre, inden de døde, de havde gemt en skattekiste til dem under den her væg. Hvis den her væg vælter, så vil dem, der passer på de her børn, tage pengene til sig, og børnene vil aldrig nogensinde få noget ud af det. Så jeg har repareret væggen, således at de kan nå at blive lidt ældre, så når væggen kollapser, så vil de kunne tage deres egen penge. Det, der er godt ved den her historie, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, at vi kan ikke dømme en handling, medmindre vi kender til motiverne bag. Hvis ikke vi vidste, hvad den her mand forklarer Musa, så havde vi tænkt, at alle 3 handlinger er onde. Er det ikke rigtigt? Så drabet på det her menneske lige pludselig giver mening. Hul på skibet giver ikke mening. At han reparerer den her væg giver ikke mening. Men først når du kender til motiverne bag, som er reb, lige pludselig giver det mening, og så bliver de her handlinger, som vi anså som værende slette, er lige pludselig blevet gode. Er det ikke rigtigt? Lad mig give et eksempel. Forestil jer nu, hvis I tænder fjernsynet. På fjernsynet er der et lille klip, der er en mand, der står med kniv, og han er i gang med at stikke en anden person ned. Så skifter I kanal. Nu har I dannet en holdning om, at det her det er en morder, der lige har dræbt en mand med en kniv. Er det ikke rigtigt? Hvis I nu har tændt på den her kanal, samme kanal, 5 minutter tidligere, så havde I set, at ham, der blev stukket ned, han var i gang med at terrorisere en hel landsby, og voldtage nogle kvinder, og dræbe nogle børn. Og ham, der kom med kniven, han var en af de forældre, hvis børn er blevet dræbt, og han var kommet til den her landsby, efter en lang arbejdsdag på slagmark, eller på marken, og så har han set, hvad han har gjort, så han tog en kniv og stak ham i maven. Lige pludselig billedet er vendt om. Det I anså som værende en morder, og ham som I anså som værende en offer, nu er det pludselig en helt og en forbryder.
Kan I se det? Hvis ikke du kender til motiverne bag beslutningen om drabet på den her mand, du vil tænke, det er en forbrydelse. Nu hvor du ved, at årsagen til det her drab var, at han ville beskytte børnene i landsbyen, så er han en helt. Han er ikke længere en morder. Og ham, der er blevet dræbt, er ikke længere et offer. Han er en, der har fortjent det, han fik. Kan I se, hvad jeg mener? Nu spørger jeg jer. Når der er en naturkatastrofe i Gaza, eller i Tyrkiet, og når der er et massakre i Gaza, og Allah tillader det, der er nogle muslimer, der begynder at stille det her spørgsmål. Hvorfor tillader Allah det, der foregår i Gaza, at det skal finde sted? Har I ikke hørt det før? Men Allah har allerede fortalt os, du kan ikke bedømme noget som helst, medmindre du kender til motiverne bag. Medmindre du kender til årsagerne bag den her beslutning. Selv drabet på et uskyldigt barn kunne gå hen og blive til en god beslutning, da du kendte til motiverne bag. Hullet i skibet var lige pludselig i orden. Så det Allah ønsker for os, det er, at vi skal stole på, at hans beslutninger er perfekte, selv når vi ikke kender til årsagerne og motiverne bag, og hvad det vil føre med sig. Så selv når man bliver ramt af en naturkatastrofe i Tyrkiet, ligesom den her jordrystelse, der var for et par dage siden, eller den, der var for et års tid siden, ja, man sidder og har det dårligt med det. Hvorfor skal det gå ud over mit hus? Hvorfor skal det gå ud over mine familiemedlemmer? Man har det dårligt med det, men man skal stole på, at Allahs dom er perfekt. Og så man accepterer den her qada, som værende perfekt for Allah subhanahu wa ta'ala. Ligesom man accepterer hans ahkam og lov, som værende perfekt for ham, uanset om det har konsekvenser for mig eller ej. Okay, nu tror jeg har talt nok, så vi kan fortsætte. Men kan I se, hvad jeg er ude på at forklare? Okay, så formålet med tasbih, det er, at muslimerne skal indse, inklusive de her muslimer, skal indse, at alt, hvad der kommer fra Allah, er perfekt. Hans qada, hans lovgivning, hans beslutning, alt fra ham, subhanahu wa ta'ala, er perfekt, og det vil gøre det lettere for dem at overholde det. Okay? طيب. Lad mig spørge jer, hvad er det for en dhikr, man skal lave lige efter sin salat? Istighfar først. Okay, og hvad så lige efter istighfar? Tasbih. Og efter tasbih? Nej, det er det sidste. Lige efter tasbih, det er alhamd. Så starter man først med at bede Allah om tilgivelse. Det er det, vi befalede instrueret fra profeten. Du beder Allah om tilgivelse lige efter salat. Hvis folk tænker, okay, det giver ikke mening, jeg har lige lavet salat, hvorfor skal jeg bede om tilgivelse? Ganske enkelt, fordi at lige meget hvor god din salat har været, den er intet i forhold til, hvad Allah fortjener. Så du beder ham om tilgivelse, at du ikke kan gøre mere, end det du har gjort. Og det her, det hvis det er en perfekt salat. Hvis det er en halv perfekt salat, så beder du om tilgivelse, for at den ikke er fuldendt. Sådan som han fortjener. Men så kommer det smukke, så skal du lige efter lave tasbih. Du skal erklære, at Allah er perfekt. Og først når du er færdig med at erklære, at han er perfekt, så siger du alhamdulillah. Kan I huske, jeg spurgte jer, hvorfor siger det her vers ikke alhamdulillah? Eller at alt i himlen og jorden siger alhamdulillah. Fordi du kan ikke sige alhamdulillah, medmindre du er kommet forbi tasbih. Du har erklæret hans perfektion, og har indset hans perfektion, på trods af, hvad der måtte være af offring fra din side og omkostninger fra din side, og så kan du derefter sige alhamdulillah. Så for at kunne lave oprigtig alhamdulillah, så skal du have indset tasbih. Giver det mening? Og det er det, der ligger i det her vers. Det er først tasbih, så kan de bagefter gå hen og blive taknemmelige over for det, som Allah giver dem. Eller det, som Allah forpligter dem til. Lad os gå videre til den næste. Hvad er klokken efterhånden? Jeg har ikke ur på mig. 50 minutter. Hvad? Du har talt i 50 minutter. Så tager vi lige den næste. Den næste er, altså de har erklæret Allahs perfektion, alt i himlen og jorden erklærer oprigtigt, Allah er perfekt, og så kommer den næste. Wahua, nej, nu skal jeg lige se, ja, jeg har den rigtig. Wahua al-Aziz al-Hakim. Hvad betyder al-Aziz på arabisk? Dhu Izza. Hvad betyder det?
Nej, det er Ali. Izzat nafs, det er stolthed. Men det er to sammensat ord. Izza er ikke det samme som izzat nafs. Izzat nafs, det er to sammensat ord, som giver en helt anden mening. Al-Aziz, det er en, der har magt. Al-Mægtig, ja. En, der er meget magtfuld, er Aziz. Når Allah siger om sig selv, at han er Al-Aziz, det er den, der har al magt. Han er almægtig. Lige efter, at de har erklæret, eller lige efter vi får at vide, at alt har erklæret Allahs perfektion, så får vi at vide, at han er almægtig og alvis. Igen, lad os spørge os selv, hvorfor er det, at Allah ønsker, at vi skal have det at vide? Hvad er budskabet i det? Hvad ligger der bag det? Da han sagde, at alt andet har erklæret hans perfektion, så var det, de gjorde det oprigtigt. Og nu får vi at vide, at han er almægtig og vis. Præcis. Hvad er det, der gør, at de erklærer, at han er perfekt? Og det første, vi får at vide, det er, at han er almægtig. Der er ikke nogen begrænsning på hans magt. Almægtig, når du siger, at noget er perfekt, nu skal alt det, der kommer her, i virkeligheden skal forstås ud fra det allerførste del af verset. Hvis han er perfekt og almægtig, sammenlign med et menneske, der har magt. Er hans magt ikke på en eller anden måde begrænset? Lige meget, hvor meget magt et menneske kan have. Der er grænser for deres magt, er det ikke rigtigt? Enten grænser i form af deres sted. Altså, ja, hvis han er her på området, så har han magt herover. Men lige snart han går over til en anden bydel, så er der ikke noget magt mere. Så der kan være en begrænsning i folks magt i det område, de befinder sig. De er kun magtfulde i det område, de befærdes, fordi de har gode forbindelser, og de har gode relationer, og folk kender dem, så har de magt her. Jurisdiction, præcis. Eller det kan være, at den er begrænset i form af tid. Altså når han er blevet gammel, hvor meget magt har han så tilbage? Den her magtfulde person. Så alle har en begrænsning i deres magt. Men nu får vi at vide, at Allah er almægtig, og han er perfekt. Der er ikke nogen grænser på hans magt. Okay. Næste er han er også vis. I ved godt, i Koran, de her to ord figurerer rigtig meget. Al-Aziz, Al-Hakim. Al-Aziz, Al-Hakim kommer i rigtig mange vers sammen. Prøv lige at overveje, hvorfor Allah ønsker, at vi skal have de her to ting sammen hele tiden. Vi skal gentage, at Allah er almægtig, men alvis. Eller har visdom samtidig. Hvorfor? Hvad skal vi have ud af det? Hvorfor får vi det at vide? Kan du sige lidt højere? Ja, at han ved ting, som vi ikke ved, det er en del af hans visdom. Men hvorfor fortæller han os, at han er almægtig og vis samtidig? Prøv at se, der er nogle ting, der gentager sig i Koran rigtig meget. As-Sami' al-Alim. Han er den alhørende og alvidende. Eller As-Sami' al-Basir. Han er den althørende og altseende. De her ting hører sammen, fordi de fortæller noget om hans viden. Hans viden er ubegrænset, eftersom han kan høre alt, og han kan se alt. Og han kan vide alt. Derfor de her to ting hænger rigtig godt sammen, og ofte figurerer i Koran sammen. Giver det mening? Men hvorfor Al-Hakim og Al-Aziz altid, eller rigtig tit i Koran, er sammen? Hvad siger du? Det er faktisk fantastisk. Du er i virkeligheden hurtigere end mig. Jeg prøver at nå dertil. Du har allerede overhældet mig indenom. Men det jeg prøver at sige, det er, vi skal nok nå dertil. Men lige inden, hvorfor knytter Allah subhanahu wa ta'ala de to ting sammen? Det er det, vi skal nå til, det du sagde. Men hvad ligger der i, at vi får at vide, at han er vis og almægtig? Er det måske noget at gøre med, at, sådan det der med, at de to ting sådan hænger lidt sammen? Altså, at når man er almægtig, så kræver det også, at man er vis. Ja, hvorfor? Præcis. Forestil dig, hvis du er rigtig magtfuld, men du har ingen visdom. Hvad sker der så? Det er en katastrofe for alle dem, der er under dig. Eller omvendt, hvis du har rigtig meget visdom, men du har ingen magt. Hvad hjælper det så folk rundt omkring dig?
Så Allah giver os faktisk en forsikring. Det er faktisk en tryghedsskabende ting for os, at Allah knytter de her ting sammen. Ja, jeg har magt, og jeg kan påvirke alt. Men I skal vide, at jeg har også visdom. Min magt kommer ikke til at blive brugt på en måde, der vil være til skade for jer. Så når I er trodsige over for min lovgivning, jeg har ikke befalet noget, der er til skade for jer. Jeg er vis, ligesom jeg har magt. Hvad siger du? Der er også noget med, måske er det de to ting, som mennesket udfordrer allermest, når det handler om lederskab. Altså en leder, om vedkommende er en vigtig, eller om det er intellekt. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet, ikke-muslimer udfordrer mig på som muslim, når de siger, at din religion eller din Gud er ikke almægtig. Og så det næste, de altid plejer at sige, det er, at han er ikke vis. Så det vil sige, pådytter ham menneskelige betragtning. Altså, de benægter hans almægtighed? Ja. Fordi de bruger han, de dømmer mennesker til at dømme ham. Så her, han er så bliver sin autoritet. Ja, men det er faktisk noget, der kommer i det næste vers. Altså den der tilbagevisning af dem, der påstår, at han ikke har magt over det hele. Det er faktisk noget, jeg vil vente med ind til næste vers. Og det der, hvor han taler, det der, hvor Allah subhanahu wa ta'ala knytter hans magt til det at give liv og død, for eksempel. Klart eksempel på, at han har magt. Så lad os vente med det til den næste vers, inshallah. Hvem var det ellers, der markerede? Der var en eller anden, der markerede? Nej, jeg tror, han har sagt, at jeg vil bare sige, at du skulle være almægtig og vis. Nu når han var almægtig, det er, at han også har vist det. Viser ligesom, at han har magt til at kunne gøre alt, men han har også en visdom bag det. Og der er en grund til, at han ikke bare gør, ligesom det, du snakker om før, med om her, der slog en dreng ihjel, som du tænkte på, fordi han har en visdom bag det. Han har magten til at slå ham ihjel, men der er også en visdom til, hvorfor han gjorde, hvad han gjorde. Og det er det samme med Allah. Han har en magt, men også en visdom, som vi ikke forstår. Så nogle gange ligesom det, der sker, altså, vi forstår ikke det, der sker, fordi der er en visdom bag det, som vi ikke kan se. Altså, ved I, hvad visdom er? Det er som om, der er nogen, der måske blander os mellem visdom og viden. Det er to vidt forskellige ting. De er afhængige af hinanden, men visdom er ikke det samme som at være alvidende. Viden er én ting. Hvad du bruger din viden til, det er noget andet, og det er visdom. Ja, for eksempel, forestil dig nu, at der er en mand, der har rigtig meget viden om islam. Og han får mulighed for at rejse til Gaza nu. Og han får lov til at holde en tale for folk, og han holder en tale, der handler om, at det er wajib at give zakat. Er det visdomsfuldt? Folk har lige fået destrueret deres hjem. Alle deres penge er blevet stjålet fra israelske soldater. De står og mangler mad. Og så står du og taler til dem om, at det er wajib at give zakat. Zakat, det vil sige penge, som du skal betale på overskud af det, du har som overskud. Er det en god idé, at du giver den her hukum shara'i til folk, der har mistet alt? Men han har viden. Han ved, hvad ahkam for zakat er, og han ved alle mulige ahkam islam. Så viden er ikke det samme som visdom. Visdom er, hvornår og hvordan du bruger din viden. Kan I se forskellen? Og det er det, der er smukt ved, at Allah kobler hans almægtighed med visdom. Viden er et selvfølge, det er implicit i visdom. Fordi du skal vide noget for at kunne være vis. Så Allah fortæller os, jeg har magt, men jeg ved, hvornår jeg skal bruge den her magt. Jeg ved, hvornår det er på tide, at jeg udviser min magt, og hvornår jeg ikke gør. Nogle mennesker kan finde på at lave en ugerning. Nogle mennesker kan finde på at lave en ugerning her i livet. Og så sidder de og tænker, jamen, hvis der er en retfærdig Gud, hvorfor straffer han så mig ikke? Eller nogle mennesker kan se på, at der er en hel masse ugerninger, der foregår derude, og tænker, jamen, hvis der er en retfærdig Gud, hvorfor straffer han ikke? Hvorfor er der alle mulige mennesker, der slipper afsted med alle mulige forkerte handlinger? Hvorfor slipper sionisterne afsted med alt det, de begår nu i Gaza? Ja. Og det her kan hos nogen skabe håbløshed, og måske ovenikøbet hos andre til, at man fuldstændig frafalder. I ved det der ondskabsspørgsmål, som man taler om. Det er et gammelt filosofisk spørgsmål. Hvis der er en god Gud, hvorfor er der så meget ondskab i den her verden? Og der er rigtig mange kristne, der faktisk frafalder kristendom på grund af det her. Når Allah fortæller os, at han er almægtig, men har visdom samtidig og knytter de her ting sammen,
Det er for at fortælle os, at han bruger sin mægtighed og sin styrke, når det er visdomsfuldt. Prøv lige at overveje det en gang. Vores test som mennesker består i en specifik ting, da Allah satte os på den her jord. Det er, at vi skulle have frivillige, og vi med afsæt i vores frivillige skulle adlyde ham. Er det ikke rigtigt? Hvis det var tilfældet, at hver gang et menneske lavede noget forkert, at vedkommende blev straffet, hvor er frivilligheden så henne? Så er der ikke noget frivilligt. Kan I se det? Jamen, vores test består i, at vi skal adlyde Allah frivilligt. Når du står og undrer dig over, at han ikke straffer dem, der laver noget forkert, så betyder det faktisk, at du gerne vil have annulleret frivillige. Jamen, du fortjener Jannah på basis af din lydighed til Allah, på trods af din frivillige. Men du vil gerne have den annulleret, når der er nogen, der laver noget forkert. Ikke nok med det. Hvad nu, hvis Allah skal gøre det sådan, at hver gang der er nogen, der laver noget forkert, så skal de straffes? Hvor mange af os vil overleve? Vi er alle sammen syndige jo. Er det ikke det, hadithen siger? Kullu bani Adam khata' wa afdalul khata'in at-tawwabin. Et hvert af Adams børn begår fejl, og de bedste af dem, der begår fejl, er dem, der angrer. Og hvem var det allerførste menneske, der lavede en fejl? Adam. Hadithen siger alle Adams børn, og Adam var den første, der lavede fejl. Så hvis du render rundt og ikke kan forstå, hvorfor Allah ikke straffer den person, og de her mennesker, og dem her, jamen det er det frivillige går ud på, at Allah subhanahu wa ta'ala skulle tillade det, der sker, fordi folk har mulighed for selv at vælge. Plus, nu tror folk, at det her det kan være sådan et spørgsmål, der er lidt tabuagtigt. Når man stiller spørgsmålet om, hvorfor Allah ikke straffer zionisterne. Der er nogen, der måske går rundt og tænker, at det ikke tør at stille sådan et spørgsmål. Men faktisk, det var det, som englene gjorde, da de fik at vide, at Allah vil overdrage jorden til mennesker. Er det ikke rigtigt? Surat al-Baqarah. Hvad var det, englene sagde til Allah, da Allah sagde, at han vil have en stedfortræder på jorden? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'? Vil du overlade det til nogen, der kan skabe fordærv og udgyde blod? Det var det første, englene spurgte Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvad var svaret for Allah? Jeg ved, hvad jeg ikke ved. Jeg ved, hvad I ikke ved. Det er faktisk meget smukt nu. Sidst vi snakkede om, hvad det er, at han vidste. Det var en del af den sidste diskussion sidste gang. Men Mujahid, som er en tabi'i, han blev spurgt netop om det her vers. Mujahid, skal bare lige så I ved, hvem det er. Mujahid er den første generation efter sahaba. Han var elev hos Imam Ali, som profeten a.s. beskriver som værende døren til viden. Og han var også elev hos Ibn Mas'ud, som profeten a.s. beskriver som værende turjuman al-Quran. Den, der er bedst egnet til at forklare Quran, ifølge profeten Muhammad a.s. Han blev undervist af de to. Der er faktisk beretninger, der fortæller, at han gennemgik vers for vers, som med Ali 3 gange. Som med Ali radiyallahu anhu. Han blev spurgt, hvad var det Allah vidste, som englene ikke vidste? Så siger han vidste, at Allah subhanahu wa ta'ala vidste, at der ville være en Adam, der på trods af sin søn vil angre og bede om tilgivelse. Og han vidste, at der ville være, sendebud, som ville adlyde ham og kalde til hans sag. Og han vidste, at der ville være khulafa al-Rashidin, som ville gøre alt for at tjene hans sag. Og han vidste, at der ville være lydige mennesker, som på trods af deres frivillige vilje underkaste sig ham. Det var Allah vidste. Så Allah siger, ja, der vil være blodsudgydelser. Ja, der vil være fordærv. Ja, der vil være korruption på jorden. Men det er lige meget. Jeg ønsker at nå frem til de her mennesker. Dem, der vil være lydige på trods af frivilligheden. Det er dem, jeg vil finde frem til. Ja? Så frivilligheden betyder nødvendigvis, at Allah skal tillade, at der skal være blodsudgydelser, og der skal være fordærv. For ellers skal han ikke finde frem til dem, der fortjener hans nåde. Giver det mening? Ja, søster. Det ligger i selve ordet stedfortræder. Stedfortræder er en, der træder ind for en anden. Det vil sige, at den anden er fraværende. Okay? Så når Allah siger, at jeg vil have en stedfortræder, det vil sige, at jeg vil ikke udøve min almægtighed over dem. Så når de er stedfortræder, så har de faktisk fået frivillige. Ellers er de ikke stedfortræder. Det er det, vi sidder og snakker om. Hvis han skal straffe hver eneste af os, hver gang vi træder ved siden af, så er vi ikke stedfortræder.
Så er han over os, over det hele, og så vil han sørge for, at alle makker ret med det samme. Så er du ikke en stedfortræder. Men når du siger til englene, når Allah siger til englene, jeg vil have en stedfortræder, så siger han til dem, at jeg vil have nogen, der agerer på vegne af mig, og dermed så vil jeg overlade det til dem at afgøre, hvad de skal gøre eller ej. Giver det mening? Hvad siger du? Hvorfor de antog, at mennesker vil gøre forkerte ting. Det ligger også i ordet stedfortræder. En stedfortræder, det vil sige, at Allah ikke længere regulerer tingene. Han overlader det til dem. Det ligger i ordet stedfortræder, at de har frivillige, og at han ikke vil udøve sin almægtighed over dem. Okay? Så derfor undrer de sig over, at den her jord skal overlades til folk, der kan finde på at skabe forderv og udgyde blod. Se, kronologien er ikke helt klar. Nej, men det siger jo, altså hvorfor skal jeg, som er lavet af Nej, det er det, der ikke er klart. Du kan ikke læse ud fra de her vers, eller de andre vers, der snakker om den her episode, om da englene stillede det her spørgsmål, kendte de til Adam, eller gjorde de ikke? Verset siger, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Da din herre sagde til englene, at jeg vil have en stedfortræder på jorden. Så siger englene, أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ تَيُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Vil du have nogen i den, der kan udgyde blod og skabe forderv? قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Han sagde, jeg ved, hvad I ikke ved. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Herefter så siger han lærte Adam alle navnene. Kendte de til det Adam, da det her fandt sted eller ej? Det ved jeg ikke, fordi andre steder siger Allah, jeg vil på længere sigt skabe et menneske. Når jeg har gjort det, så skal I lave sujud til ham. Det er efter, at han har introduceret Adam for dem. Han beder dem om at lave sujud for Adam. Og det er i den forbindelse, at shaitan nægter at lave sujud. Så det er endnu mere kronologien. Vidste de til Adam, da han sagde til dem, at der ville være en stedfortræder, og vidste de, at det er Adam? Det ved sig ikke rigtigt. Men derfor siger retslærte, det er lige meget, om de kendte til Adam eller ej. Bare ordet stedfortræder er nok til at sige til dem, at der vil være en, der agerer på vegne af sig selv. Han har frivillige. For ellers er det ikke en stedfortræder. Hvis du sætter en robot til at lave en opgave for dig nu, er det en stedfortræder? Den har ikke nogen beslutning. Det er bare en robot. Den udfører en funktion. Hvorimod, når du siger, at du har udpeget en stedfortræder, så er det en, der handler på vegne af dig, men det er ham, der tager beslutning. Eller hende, der tager beslutning. Giver det mening? Så ellers er det ikke en stedfortrædelse, med mindre vedkommende har ret til at bestemme. Så er han ikke trådt ind for dig, hvis han ikke har mulighed for at bestemme. Om de kendte til Adam eller ej? Ja. Der er ikke enighed om det. Og derfor er der nogen, der siger, hvis de vidste til Adam, hvordan kunne de så have vidst, at han ville begå synd? Det kunne de heller ikke have vidst. Og hvis de ikke vidste det, hvordan kunne de så have vidst, at der ville være blodudgydelser? Så siger de, så siger mange, selve ordet stedfortrædelse indikerer frivillige. Ja, hvad siger du? Det sker i hvert fald 2 gange. Erklæring om stedfortrædelse, og da de blev bedt om at lave sujud. Den første hvad? Altså den første gang, hvor andre som kommer til at vise himlen og han viser helvede, hvor mennesker som eneste skabning siger, at vi vil gerne sættes på prøve. Hvor alle andre... Ja, okay. Ja, det er efter skabelsen af Adam. Efter skabelsen af Adam, fordi i versen siger, at han tog for Adam rygmarven, han tog hans slægt. Så det her, det er efter Adam er blevet skabt og blevet fuldendt. Ja. Så det er et sted mellem det punkt, hvor Adam er kommet ind i Jannah, og derefter kommet ned til jorden. Men nu er vi helt over på et andet emne, så lad os vende tilbage til det her, inshallah. Okay. Hvor langt tager vi tilbage igen? Ja, han talte om... Okay, så lad os tage det andet vers næste gang, inshallah. Så står vi bare her.
Må Allah belønne jer for jeres deltagelse. Ja. Forresten, inden I smutter alle sammen. Jeg havde bedt jer om, jeg havde givet jer en opgave. Og jeg har lovet en gave til den, der kunne løse den her opgave. Kan I huske det? Jeg spurgte jer, hvem af jer kan fortælle os, hvorfor i surat Al-Qalam, hvad er meningen med historien om dem, der har haverne? Og hvad er meningen med, at Allah subhanahu wa ta'ala nævner eksemplet med, Yunus? Hvem er jeg kommet frem til en konklusion omkring de to ting? Der er en søster, der rejste hænden op først. Hvad siger du? Jeg talte med en, som spredte lidt om det. Ja? Og vi kom frem til, at historien med haven var en slags advarsel til Quraysh. Fordi det var med den tid. Og historien med Yunus a.s. var ligesom en ledelse til Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Der vil komme folk, der er imod dig, men du skal beholde den her tålmodighed og ikke gå fra folk, hvis de ikke adlyder, ligesom Yunus a.s. gjorde. Men hvor er forbindelsen mellem de her tre? Prøv at se. Der er 3 sektioner i den her sura. Du har først talen om Muhammad a.s. og Quraysh, der vil have, at han skal gå på kompromis. Ja? Først beskrivelse af Muhammad a.s. som værende en, der har meget høj karakter. Og så bagefter dem, der vil have, at han skal gå på kompromis med islam. Og så kommer der en kritik af dem. Så kommer historien om dem med havet. Og så til allersidst, så kommer den her sammenligning med Yunus. Hvad er den røde tråd? Kan du huske, vi har snakket om, at hver eneste sura har en rød tråd og en tema, der går hele vejen igennem? Vi nævnte det i forbindelse med surat al-Baqarah sidst. Okay? Vi kommer også til at kigge på det i forbindelse med surat al-Hadid. Alle sura i Koranen, uden undtagelse, har et klar rød tråd og en tema hele vejen igennem. Men når du kigger på den her sura, umiddelbart, det virker som om den springer til noget helt andet. Fra at snakke om Muhammad a.s. og Quraysh, der vil have, at han skal gå på kompromis, og kritikken mod Quraysh, lige pludselig så taler den om nogen med en have. Og så går den over til Muhammad a.s. og siger til ham, du skal ikke være ligesom ham, Yunus, der endte med at være i valens mave. Så hvad er forbindelsen mellem de her 3 historier? Vi havde snakket om, at det der med, om at han starter ud med at rose hans egenskaber, hans karaktertræk Ja. i starten, Ja. hvor de så efterfølgende, så kommer der det der med Quraysh karaktertræk, hvordan de er, det der med, at de ligesom har en rigdom, at der sønder og kreativ, og så fortsætter de til havet, eller dem med Haven. hvor at, de har jo også, de klarer sig jo godt i økonomien af de her ting, og igen, de var jo både i, og de havde ligesom, de gav til de fattige af de ting. Så som jeg forstår det, så er det ens eneste af de her karaktertræk, der ligesom er fokus på, at hvis det er, at ens materialistiske, det man har, det ligesom, det ikke er afgørende i forhold til, at man kan rette sko. Og at Yunus a.s. det der med, som du snakker om, det der med, at han ligesom, at han ligesom fik magt på at sige, og så gik han på sig selv, hvis jeg forstår det. Det er også rigtigt. Han gad ikke mere, han gav op. Ja, lige præcis, og det der med, at tålmodighed i forhold til, at hun kommer for at fint på, før bare på fint med ens karakter, træk ens egenskaber og alle de her ting. Og det kræver, at han ligesom bliver for, at det kan ske. Alt, hvad jeg har sagt, er rigtigt, men jeg kan bare ikke se den røde tråd endnu. Hvad er forbindelsen? Hvad siger du? Jeg tænker, at forbindelsen er sådan en taknemmelighed og tillid til andre. Altså, at man som hele tiden husker at være taknemmelig for alt, og ikke hæver sig over ham. Og så også det her med, at man så egentlig, som, når der kommer modgang, at man så stadig viser sådan tillid til hans visdom. Du er det tætteste på at være der. Mangler en detalje, som er ekstremt vigtig i forbindelse med den her sura. Hvad siger du? At i forhold til, at Quraysh gjorde krig med de første opstande, og det var en advarsel til dem, fordi at det der skete med dem fra haven, det var, at de var grådige, så optog alt
Og det Yunus al-Salam gjorde, det var, at han lavede tawbah til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det viser, at selv en profet, han kan fejle. Men han skal lave tawbah til Allah subhanahu wa ta'ala. Ja. Så det er, Hvor er så den røde tråd hen? at der er tålmodighed, ydmyghed og tro på Allah. Vigtige punkter, men det er ikke den røde tråd. Det er, At der er belønning for alle handlinger. Nu har du skabt en tråd, der kan gå igennem hele Koranen. Men der er noget bestemt i den her sura. Hvordan de reagerer på profeten alaihi salam? Nej. Lad mig høre. Kan det gøre noget med, fordi det første det der med haven, som man siger, det skriver, at det er med Quraysh, og så efterfølgende med, hvor han var der i Yunus a.s. det er, at han, ligesom han giver os, han siger om profeten a.s. Fasbir wa la takun ka sahibil hud, idh nada rabbuhu makmum. Altså lad være med at være, at have sabr med, men lad være med at være som Yunus a.s. Og hvis vi går tilbage til Yunus a.s. historie, så forlod han sit folk på baggrund af, at de var, de ikke adlede hans parti. Så det var ligesom, han skal forklare det. Men det er rigtigt, men hvor er den røde tråd stadig? Alt det, I beskriver om de her historier, ja. Men jeg vil have den der røde tråd. Hvad er det, der kan gøre, at du kan se, at der er en tema hele vejen igennem den der sura? Hvorfor går den over fra Muhammad og Quraysh til nogen, der har fået en have, til Yunus, der er endte i valens mave? Hvor er det, der er fælles imellem alt det her? Hvad siger du? De løb hvad skal man sige, ansvar. Altså de løber fra det ansvar, som der ligger i og adlyde. Og så hører man om konsekvenserne af det, og ikke at følge den andre. Kan du mene? Ja. Okay, nu tror jeg har pincher nok. Skal jeg sige det? Okay. Du udviser taknemmelighed for noget. Altså, når du udviser taknemmelighed for noget, så skal du gøre det ved at respektere det. Muhammad s.a.v. får at vide i starten, Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Du er ikke skør ved angå den nåde, den gave, du har fået fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah beskriver det, at han har fået islam og wahi som en gave. Hvordan skal Muhammad respektere det? Den her gave, han har fået. Ved ikke at gå på kompromis med Quraysh, der siger til ham, at han skal gå på kompromis. Waddu law tudhina fayudhinun. De vil ønske, at du gik på kompromis, så vil de også gå på kompromis. Og så kommer der kritikken til dem, hvorfor han ikke skal gå på kompromis med dem. Så ved at være taknemmelig for den nåde, du har fået, eller du skal være taknemmelig for den her nåde, du har fået, ved ikke at gå på kompromis med den. Nu kommer der nogen, der har fået en anden nåde, en have. Hvordan gik de på kompromis med den? I stedet for at give ud af den, når du har en nåde for Allah subhanahu wa ta'ala, du skal respektere den og ikke gå kompromis med den ved at give ud af den. Når du har fået islam, du skal give folk af den. Når du har fået en have, du skal give til de fattige af den. Hvad gjorde Allah, da de ikke udviste taknemmelighed over for den her nåde og ikke respekterede den? Så mistede de den. Hvad gjorde Nuh, da han ikke respekterede den nåde, han har fået fra Allah subhanahu wa ta'ala? Han endte i en vals mave. Yunus. Han endte i valens mave, fordi at han ikke respekterede den nåde, han har fået og holdt fast i den. Det er den røde tråd. Allah har sendt en nåde til jer, den her islam. Hvis I ikke holder fast i den, men vælger at gå på kompromis, prøv at se, hvad der er sket med dem med haven. Det er konsekvensen. Så undrer nogle muslimer så over, hvordan det kan være, at muslimerne gik fra at være på verdenstoppen til at være det laveste stadie lige her og nu. De har gjort ligesom med dem med haven. Hvorfor er vi i den tilstand, vi befinder os i? Vi gik på kompromis med vores islam. Og hvis man ikke holder sig til alle dens påbud og forbud til mindste detalje, prøv at se, hvad der sker selv med sendebud. Når de afviger en smule, det er ikke fordi han lavede en katastrofe. Han tænkte, jeg må bare finde en anden målgruppe at kalde til. Det var bare det. Men de her mennesker, det gider ikke at tage imod den her islam. Jeg finder bare en anden gruppe at gå over til dem og kalde dem. Så endte det med, at han endte med at blive opslugt af en hval. Så det var ikke en afvigelse som sådan.
Men han fik ikke engang spurgt, må jeg godt finde en anden målgruppe? Nej, du har fået at vide, du skal lave da'wah her. Så tog han en anden gruppe. Kan I se den røde tråd nu? Så hele sura om, at I skal være taknemmelige for den islam, I har fået, og holde fast i den, og leve op til dens krav, ellers så er der havens historie at se frem til, eller Nuhs historie at se frem til. Næste gang, nu er der ikke nogen, der har fået dagens gave, og jeg bevarer retten til at bevare, hvad gaven er som en hemmelighed, så det kun kan blive lidt mere spændende. Så jeg holder fast på gaven, men så bliver det dobbelt op på gaven til næste gang. Nu får jeg en anden sura. Den her sura består af 3 sektioner. Jeg vil gerne have, at I definerer de her 3 sektioner og fortæller mig, hvad forbindelsen er mellem de her 3 sektioner. Okay? Er det forstået? Det er tydeligt, ikke? Surat As-Saf. Surat As-Saf, det er sura nummer, det er en del af Musabbahat. Så vidt jeg husker, så er det 59 eller 60? Hvad? 60 eller 59? As-Saf 61. Sura 61. Spørgsmålet er, der er 3 sektioner. Fortæl mig, hvad de her 3 sektioner er, og hvad er forbindelsen med dem. Det jeg ønsker nu, det er, at I alle sammen skal indse, at hver eneste sura her i den her Koran har en rød tråd hele vejen igennem. Et tema hele vejen igennem. Og I har altid læst Koran som værende løsrevet vers, der ikke har forbindelser til hinanden. Og når der er et emneskift, man er ikke opmærksom på, hvorfor går den over fra det ene emne til den anden. Men der ligger et kæmpe, stort, vigtigt budskab i de her skift fra den ene emne til den anden. Så jeg ønsker, at I skal lære at læse Koran på den her måde. Når der er et emneskift, spot, hvad er budskabet i det her emneskift? Hvad er forbindelsen mellem det, der var før, og det, der kommer nu? Fordi den vigtigste del af tadabbur, det er det, der er kaldt makro-tadabbur, som vi havde sidste gang. Og det kan man gøre, når man begynder at træne sig op i at finde ud af, okay, hvor er der emneskift, og hvad er årsagen? Okay? Surat Saf, 3 sektioner. Hvad er forbindelsen mellem de her 3 sektioner? Det er med. Ses inshallah næste gang. Jo, jeg kom.